Vi skal have en æg, så skal vi have sådan en kop, så skal vi have i den eddike, og så putter vi, det skal være en hoppeæg, den kan hoppe. Så lægger vi, den behøver ikke at være kogt. Vi skal bare lægge den i eddike. Og så det skal man vente 48 timer. Så kan man bare tage den ud, og så den kan hoppe. Jeg har hældt æggen ud, så ægget den er nu klar. Og så skal jeg prøve, at den kan hoppe. Hvad er der sket med kalken? Den blev opløst i algen.